Der er en årsag til, at vi er her, og et formål med det, vi gør. Aarhus Vand skaber sundhed gennem rent vand til mennesker og planeten. Behovet for rent vand vil til alle tider være universelt, så det er vigtigt, at vi forvalter vores ressourcer rigtigt, og at nogen går foran og viser vejen. Den rolle har vi, velvidende at den kræver sit i en verden i hastig forandring, påtaget os hos Aarhus Vand. Vi har sat os ambitiøse mål om forretningsgørelse, innovation og globalisering. Og for at nå disse er det en absolut forudsætning, at vi bliver endnu mere digitaliseret. Vi er allerede godt på vej med det fundament, vi står på. Men vi vil gerne bygge mere på og rejse videre, samt udbrede de gode takter til alle i Aarhus Vand. For alle skal med, og rejsen kræver noget af os alle. For at realisere vores strategi er det nødvendigt, at vores digitalisering øges endnu mere. Og som en guide på rejsen har vi identificeret 8 fokusområder. 8 digitale principper, som vi arbejder efter. De kommer her. Data er et af fremtidens vigtigste råstoffer. Så vil vi skabe en national platform som drivkraft til et sundere vandkredsløb, må vi være på højde med udviklingen. Derfor tænker vi fra nu af digitalt først. Det er vigtigt, at vi deler data, indsigter og viden med hinanden. Og derfor er det nødvendigt, at vi har adgang til datasæt, vi kan læse og arbejde sikkert med på tværs. Det kan vi gennem vores OneWater-platform. Beskyttelse af vores forretningskritiske data er afgørende. Vi skal alle kende og overholde gældende regler, procedurer og lovgivning. For at arbejde mere synkront og for at mindske overlap, skal vi arbejde med en målsætning om at tænke cloud first. Vi vil gerne være cloud-baseret, og det vil vores IT-system og infrastruktur bære præg af i fremtiden. For at skabe og fastholde et omkostningseffektivt og skalerbart IT-landskab, benytter vi i videst muligt omfang cloud-baserede standardapplikationer. Vi starter fra basic og bygger løbende ovenpå, ud fra eksisterende behov, og ofte i beta-mode. Det minimerer risiko for fejlinvesteringer og sikrer en kort time to market, så vi løbende skaber værdi og kan justere, når nødvendigt. Det er vores vision at blive en digital rollemodel og trendsetter for vandbranchen. Det kræver, at vi arbejder struktureret med formaliserede roller, ansvar og samarbejdsprocesser. Sammen kan vi mere. Derfor satser vi på partnerskaber, kendetegnet ved fælles investeringer og forretningsmål. Og med fokus på digitalisering fra start. Med disse 8 digitaliseringsprincipper er det målet at give os til fremtiden. Til glæde for både kolleger, partnere og kunder.